Og god aften og velkommen. Klokken er 20:10. Den der film har kørt siden klokken 8 på DR2, der hedder Gold. Jeg har ikke rigtig, jeg ligger kloget på nyheder. Jeg har ikke rigtig set den. Jeg så lige 20:18 og så set lidt. Min computer er stadig åben. Jeg tænkte på at bare lave sådan en video, der hedder John venter på bedre tider 1000 dage. Min YouTube-penge er kommet i dag. De er også brugt de fleste af dem. Jeg har ikke brugt det hele, fordi der skal være nogle penge til mig også hele tiden. Jeg har jo skyldt min mor, og mor er gået handlet for mig over et halvt år nu. Og min mor kan godt lide at gå og handle og sådan noget. Og shoppe. Det er ikke sådan specielt mange penge, hun køber for, men det er fordi, jeg skal betale de der 7.000 om året. Jeg har ikke særlig mange penge, så det er jo et kæmpe problem for mig, at jeg lige pludselig skylder 2.000 kroner væk eller sådan noget. Så jeg har betalt nogle gange nu, man kan ikke få alle pengene, fordi der skal også være nogle lidt penge til mig. Jeg skal have nogle 100 kroner med over i juli måned. Så det har jeg også gået. Der er ikke så meget cola tilbage her. Skal vi tage det hele her? Men jeg har renskrevet mit budget. Det tror jeg, jeg gjorde i går eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Ellers en dag jeg har gjort det, men jeg kan ikke huske de ting, fordi mit liv det ligner meget hinanden der. Jeg har renskrevet mit budget for juli måned. Det har jeg nok gjort, da jeg skulle tjekke, om YouTube-pengene kom, og de er så faktisk kommet i dag. Jeg synes ikke, jeg kan huske, at jeg sidder og gjort det i dag. Det tror jeg heller ikke, jeg har gjort. Jeg tror, der går, jeg gjorde det. Det ligger her. Jeg kan se alt, hvad jeg skal betale, og jeg har 1000 kroner tilbage eller sådan noget. Jeg kunne godt få lidt ekstra penge til rådighed, men jeg stopper og tage penge på min kassekredit. Men der er hele tiden nogle lidt større ting, jeg mangler. For eksempel, jeg har lavet 250 videoer med min Anders Sandblad samling. Jeg har så brugt 700-800 GB. Det betyder så nu, at jeg har brug for sådan en ekstern harddisk. Den her er altså fuld. Den der er på 4.000 terabyte. Jeg helst have en main til der. Til 800 kroner, så har jeg til et par måneder der. Jeg skal i hvert fald have noget 2.000 GB, men det allerbilligste at købe de der. Der er den på 1.000 GB, koster næsten 400. Og den på 4 gange så meget, de koster kun dobbelt så meget. Så men det er jo fint nok. Jeg er glad for bare nu og har betalt. Skal betale det, jeg skal. Jeg er også glad for, at jeg fik ordnet alle de ting med hjem her nu. Men der mangler sådan nogle ting, jeg kunne gøre. Jeg kunne købe nogle bogreoler ind og kigge på Jysk. De har sådan nogle bogreoler. Store bogreoler til 360 kroner. Der er fragten af 299-300 kroner fragt. Og så koster det 100 kroner, hvis de skal bære dem op. Det bliver jeg så nødt til at gøre. Sådan en bogreol vejer 30 kilo. Så ellers stiller de dem altså bare ude på vejen, langt her fra trappen her. Det kan jo også være i regnvejr og sådan noget. Nej, det er sådan nogle bogreoler her til 360 kroner. Så faktisk, hvis jeg købte fire af dem, fire bogreoler, så vil jeg få plads til en masse ting. Nej, jeg tænkte, der kunne være to her. Eller i hvert fald kan der være en til at starte med, uden jeg skal til at flytte sengen. Nej, jeg tænkte mig at smide de to ud her. De vejer 50 kilo stykket. Det er kun mit tøj, sådan noget, jeg har her. Det må så bare ligge på en hylde på en bogreol. Og alt det tøj, sengetøj, så det kunne ligge på en hylde på en bog. Jeg har en bogreol til mit tøj. Og så har jeg en anden bogreol til min Anders Sandblad. Fordi jeg tænkte mig at
og få vendt sengen på en eller anden måde, så kan jeg selvfølgelig ikke have mit natbord her. Så... Men og den her ting må smide ud også, men der kan selvfølgelig godt stå en bogreol her på 70 cm der. Det kunne den godt. Det vil jeg lige tænke over, hvad jeg gør. Jeg ved ikke, hvor bred den her er her. Den er. Men den der 60 cm, den kan selvfølgelig også stå her. Jeg kan også bare have mit tøj på den der. Så 60. Det er meget rart. Der er bare sådan lidt plads, man kan putte. Nej, den er nærmest 4 cm. Altså selvom der kommer en bogreol her på 70, så vil jeg få 10 cm ekstra. Og hvis det er 60 cm, så er det her. Så vil jeg få nærmest plads til ens ben og sådan noget. Det kan godt være, at den her skulle rykkes herhen. Det kigger vi lige på. Men det har jeg tænkt på, at jeg godt tænker mig at have en køjeseng her for sjov skyld. En gang sådan en IKEA har sådan en jernkøjeseng. Men det har jo ikke penge til det og sådan noget. Og jeg skal også købe sådan en skummadras til mit telt, sådan en på 1,40 m. Jeg skal have sådan en god skummadras til at lægge ind i mit telt. Så er der faktisk to, der kan ligge og sove ind i mit telt, så kan man bruge til noget. Og der kan faktisk ligge to. Dem teltet er jo... det er... Ja, nu ved jeg ikke. 2,60 meter. Er det 2,60 meter bredt? Det er jo... ja, det er jo... ja, det kan jeg ikke huske. Det må jeg ikke huske, de numre der. Yes, hvor bred er den i? Den er 2,10 lang. Den er 2,60 meter. Halvdelen er 2,60, ja, 2 gange 140, det er jo 2,80 meter. Det er nok det, jeg tænkte, 1,20 meter gange 2,40 meter. Det kan jeg jo hurtigt se her. Men der var ikke nogen video om det, men videoen kan godt være med alt muligt. Telte, stangtelte. Fire personers cloud telt. Nej, den er 2,40 meter, der er nu skulle jeg sige. Det er fire personers telt, det er 2,40 meter. Det er så... der kan være to skummadrasser på 1,20 meter. Det kan der, men hvis jeg havde sådan et fem personers telt, der er 3 meter bred, der kan selvfølgelig være sådan to skummadrasser på 1,40 meter, 2,80 meter. Så... Nej, der skal så ikke så meget til, at jeg kunne få indrettet mange procent. Jeg bare havde de bogreoler, jeg snakker om. Jeg har en bogreol her til sådan små ting her. Og så en bogreol bag her til bøger. Og så kunne jeg have en... skal jeg bruge... ja, så kunne der være en bogreol mere til glas og sådan noget vinglas, til rødvinsglas og glas og champagneglas og sådan noget her. Så kunne jeg have to bogreoler her, en til tøj og en til andre sandblad. Så jeg kan faktisk godt bruge sådan fire bogreoler. Det er sådan set det, jeg bruger for mit hjem. Det er bogreoler og seng og noget bord. Jeg kunne også godt stå bogreol her i det hjørne her. Og så kan den her ryge ud her. De der ting og papirer, som ligger hernede, kan jo bare ligge på nogle hylder her. Det er sådan en halv bogreol her. Den står fint her. Den har jeg slæbt rundt på 20 år, så kan jeg få kølet den her ud her. Man kan også få på just nogle lidt pæne bogreoler. Sådan nogle med noget underskab i og sådan noget. Det koster så bare 1000 kroner. Jeg kan jo sikkert købe de helt billige der. Ej, jeg vil godt have, det her skal være fri her. Der skal ikke stå bogreoler alt muligt op her. Men de bogreoler kan man også flytte rundt. Der kan selvfølgelig også stå en bogreol her. På den væg. Det kan der jo sagtens. Så vil jeg lige se på Jysk. Reol.
Reol og rumdaler. Nej, den billigste reol, de har jeg til 200 kroner her. Det er ikke den der. Ja, så har de sådan nogle rumdaler. Og sådan nogle, der er flere forskellige her. Ja, så har de også sådan nogle her. Nogle mindre, der kan altså også ligge mange tegneserier og sådan noget i her. Ja, den her, det er den jeg tænkte på her. 350 kroner, den er mini klassisk bogreol. Den er 297 cm høj, 29 cm, 70 cm bred, den vejer altså 30 kg. Men så har de også nogle andre nogen. Nej, den her, det er sådan en smal en her. Den koster altså bare lige, at den vejer 43 kilo, koster 800 kroner. Der er sådan underskab og sådan nogle ting. Den tror jeg godt kunne stå her. Den er 48 cm bred, 2 meter høj og 48 cm bred. Den kunne godt stå her. Sådan en her. Men jeg har sådan et vandrør her, men det er mere sådan, det kan selvfølgelig godt bare stå op af vandrør. 48 cm, det er her. Det kan faktisk godt lige stå her. Det vandrør er 48,1 mm. Det kunne godt stå sådan lige klemt ind her fra væggen og så ind. Ja, der er 48,1 mm her. Ja, meget sæt. Der er nærmest præcis 48, men så kan jeg også være der. Det kan med det, at man bare står sådan lidt ude for. Så 43 cm. Hvis den går sådan helt ud. Hvor meget er 43? Ja, det er sådan rimelig meget. Det kommer helt herude. Altså, den væg er 36 cm. Så det passer så nok ikke sådan specielt godt der så. Nej, så skal det bare være sådan en halvreol, der er bare 30 cm bred. Det vil passe bedre. Sådan en halvhøj reol. Når man kan få sådan en halve reoler der. Ja, der er også sådan en her. Men jeg vil have bare sådan, det er sådan en glashylde der, den er 36 cm dyb, 51. Der er bare sådan en klassisk reol her. Den er ikke så høj, så den er 1,20 m høj. Nej, det er bare sådan 40 cm bred og 29 m høj. Men det er så ikke noget, så må man stable noget ovenpå. Det kan man gøre, men hvorfor man ikke lige kan få den en højere en? Nej, det skal ikke være E, det skal være sådan lys E her. Så kan man få dem med noget høje noget her. Yes. IKEA har jeg bestik. Det kan jeg jo få. Der har vi IKEA her. Etageseng her. Er der køjeseng? Ja, det har de sådan en her. Jeg ved ikke om det er den her i metal her. Stil til køjeseng. Yes, køjeseng med understil.
kunne være den her. Det er sådan en smart en her med sådan en undersænk. Men der er noget med vægt, produktinformation. Jamen, det er mega tung. Yes, men det er så selvfølgelig nogle nye. Det er mange år, jeg har kigget. Det er mange år siden, jeg har kigget på det. Så der er selvfølgelig nogle nye modeller.